Eventyret om Fjern og Rosen er jo elgammel, altså ja, den udkom i 87. På det tidspunkt der i slutningen af 80'erne, der havde man simpelthen lagt den store fortælling i graven, fordi at det var postmodernisme og dekonstruktivisme, som var fremtiden, så det der med store fortællinger, det havde ikke nogen gang på jorden. Det havde betydning for mig at finde ud af, hvordan man kombinerede i sit liv det der med at være kreativ og blive grebet af det, og ligesom glemme alt muligt andet, og det er jo fantastisk at være den der divine time. Men når der ikke er nogen, der vasker opvasken eller tøjet, eller rydder op efter en, så på et eller andet tidspunkt, så kan det ikke bære længere. Og der på det tidspunkt var jeg jo ret ung, men var allerede der så klar over, at man er nødt til at finde en eller anden form for balance. Det er der, hvor jeg også tror, den stadigvæk holder og bliver ved med at holde, fordi den handler jo om, at kun hvis vi kan rumme både det undersøgende og det ordnende princip, som er grundlaget for al kreativitet, så kan vi nære os selv. Hvis vi ligesom kun kører i den ene bane, så dør vi ligesom ud indeni. Det, som jeg er allermest optaget af, når jeg skriver de der store romaner, det er jo, at man kan læse dem på mange planer. Så det er jo en dejlig børnebog, som handler om prinsens quest for at finde sin elskede. Men det er også en bog, man kan læse, når man er lidt ældre, og også når man er voksen. Fordi det, der er det centrale i det, er stadigvæk at finde en balance imellem det smukke lands skønhed og orden, og fuglelandets sådan frit flagrende fantasi. Og det har været meget vigtigt for mig, at der ikke er nogen af landene, der er de onde. At begge lande har en berettigelse, men de fungerer først, hvis de arbejder sammen. Noget af det, der har været rigtig interessant ved den her bog, det er, at den har fulgt mig i så mange år på så mange forskellige måder. Fordi allerede i 1988, efter at have fået den der pris, der brugte jeg en del af pengene til at få lavet en frise på 4x1 meter, som var illustrationer. Altså det var faktisk en akvarel på 4x1 meter, som var illustrationer fra bogen, som var lavet af Birte Poulsen, som også lavede den første forside. Og det var fordi, at jeg er jo egentlig uddannet skuespiller og har arbejdet med storytelling, og jeg havde simpelthen bare sådan lyst til at lave den her historie som storytelling. Så en del år, der tog jeg ud sammen med min mand Jan, som lavede noget dejlig musik på gitaren, som ganske få enkle temaer, som han spillede ind i, at jeg fortalte den. Det er jo altid specielt, når man slipper en af sine fortællinger og ved, at den skal over på et andet medie. Men jeg har det også sådan med det, at de fortællinger, som har fulgt mig i de her mange år, det er jo fortællinger, som jeg stoler på. Og jeg ved godt, fordi jeg har selv prøvet at sætte over fra et medie til et andet, at det er ligesom, hvis man sætter en bog over til film. Altså, det er jo et andet medie, har nogle andre regler. Og det vil sige, at det man... Jeg har jo skrevet en bog, fordi jeg synes, at sproget er det mest spændende medie. Og sproget kan noget helt bestemt. Og i det øjeblik, det bliver sat over på et andet medie, så er der nogle andre dele af det medie, som taler højere end sproget. Så når jeg gør det, så gør jeg det sådan, at så har jeg tillid til, at dem, jeg overdrager det til, at det passer de på, og jeg stoler på, at historien er stærk nok til, at det skal den nok klare. Så jeg har det egentlig generelt ret usentimentalt. Jeg er helt sikker på, og jeg har også lige øjet igennem manus og sådan noget. Altså, der er jo helt sikkert nogle ting, jeg selv ville have valgt at løse på en anden måde. Men i det øjeblik, jeg giver det fra mig, så er det jo ikke mit medie længere. Så er det nogle andre, og så stoler jeg på deres kompetencer.